Nej, der bliver ikke taget billede. Nej, det er et billede, hvor han frier. Nej, det er ikke et billede. Det er jo ikke et billede, det her. Kan du sige hej? Ja. Sige hej. Hej, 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 hej. Hej. Det er jo ikke et billede. Nej, det vil jeg gøre. Sig hej. Nej! Nå, okay. Jeg skulle bare noget. Giv mig. Nej, ikke kom, Andreas. Det er Carl Mikkelsen. Carl Mikkelsen. Ja, stakkes Carls blev en omringet af alle mulige. Jeg synes faktisk, du ligner en fra skole, hedder Andreas. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg skulle møde ham en dag. Du ligner, altså... Ja, han er bare meget kønnere. Du får rigtig mange komplimenter. Jeg håber, I lægger alle på opvasset. Jeg vil lige have min ring igen. Nej, fordi jeg ikke skal giftes. Jeg ikke skal giftes med dig. Giv mig sådan. Se, skal vi savle over kameraet? De savler over kameraet. Det er sejt. Vi står bare som i hjemme. Der er Mads. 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 Benjamin. Emma. Hvad giver vi ham? Du skal ikke blive bange for, at de kommer med mig. Victoria. Se, hvad han gjorde. Vi skal danse op i juletræet. Hvem tændte det? Og han jo lige. Og derfor sagde han gæk. Det kunne også finde på, at du er så rar. Så rar. Vi er så rare. Kineser kysse. Ej, uha. Uha. Uha, da. Det er spøgelset. Spøgelset er kramet. Hvem har slukket lyset? Det er der, hvor man skal skræmme. Det her. Helge. Helge er kommet med en smut. Hvem slukker? Det ved jeg ikke. Nu er vi gået backstage på... Vi er gået backstage på Peters jul, og nu skal vi se de forskellige ting. Det er Martin, og det er... Det er Mathias. Ja, det var det også, jeg mente. Pits med min hat. Nej. Den er lige der, kan jeg se. Den er lige der. Nej. Pits med min hat. Nå, au. Nu når vi er i gang. Ja, vi er backstage på Peters jul. Kan I se? Det her er byen, og det er Naomi, som spiller Ida. Kan jeg sige en replik? Og det er Hanna. Eller hun hedder Emma, men hun spiller Hanna. Baby, remember my name. Jeg kan prøve. I'm gonna live forever. See you. Jeg vil også med. Jeg vil også med. Det var en replik. Og det er de to Rasmusser. Vi er lige backstage på Peters jul. Det er mig, der er Rasmus. Jeg hedder også Lasse. Jeg er lækker, og jeg er 17 år. Jeg er 13. Ah, nej! Jeg er bare hit! Hit! Nå, nu skal I videre backstage. Ja, her kan I se, der er nogle kulisser. Kulisser? En dejlig sofa. Hej, kan du sige hej, Mille? Hej. Vi er lige backstage på PNJ. Vi er backstage også. Ja. Det er så meget på Facebook. Bortset fra, at det her det ikke kan komme på Facebook. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Har du ikke noget spilstemmelse? Jo. Nej. Jo. Godt. Her er nogle snifnøkostymer. Det er vores. Vores snifnøkostymer. Snifnøkostymer. Okay, og hvor er min hat? Din hat der er deroppe. Nej, ikke den hat, min blå. Giv mig min blå hat. Hvad er det? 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 Hvad er det?
Hit med min hat, og vi er stadig backstage med Peter Schuhl. Kan sige hej, Sarah, som spiller fandme. Hej, Sluk. Og Borger. Og der har vi nogle pakker, som også er med i Peter Schuhl. Og der er den for nej, og der er nogle andre ting. Og nu er vi inde i den gamle foyer igen. Og nu skal jeg se vores små kostymer. Der er alle vores små kostymer. Ja, dem har jeg set nu. Og her er alle godterne. Ja. Kom nu med den. Jeg gider ikke. Alle snupper min hat. Hit. Og jeg gider ikke mere. Jeg mener seriøst. Hit. Dit mand. Jeg fik min hat. Og nu siger vi tak for i dag. Og det var første omgang af Backstage på.